Er I klar? Ja. Ja, det har vi lært længe. Yes, er I klar? Ja, det må vi lige tage en gang. Det tager vi igen. Kan vi ikke tage den som tram? Jo. Det giver lidt spas, ikke? Jo. Mm. Og så ingen kartofler? Nej, så er jeg på tram i stedet for. Thank you.
husband, baby, to hug the man. I'm going home with Sally Ann. I'm going home with Sally Ann. Hvor er der?